Nogle gange kan det være svært at få greb om rækkevidden af de oplevelser, man har. Du har en tvivl, som måske bare er en fornemmelse. En bekymring om et barn, du har mødt eller kender fra din hverdag. Del din bekymring, sådan lyder budskabet i en ny kampagne fra Ankestyrelsen, som netop er gået i luften. Kampagnen opfordrer folk til at underrette myndighederne, så snart de får mistanke og mistrivsel hos børn og unge. En underretning er nemlig et tegn på omsorg for et barn, og den opfordring vil Ishøj Kommune gerne give videre. Vi har altid brug for at få at vide, hvad der sker, hvis der sker noget med børnene, som ikke skal ske. Fordi det er jo vores øjne, det er vores ører ude i Ishøj Kommune og i Vallensbæk Kommune. Det er der, vi får vores informationer fra som familiecenter. Så ja, det er noget, vi har brug for. Men også en bekymring om konsekvenserne, hvis du siger noget. Om hvad der sker og ikke sker, hvis du giver din viden videre. Mange tror i dag, at en underretning er lige med tvangsfjernelse af barnet, men det er en udbredt misforståelse. Vi har, så vidt jeg husker, en 10-12 sager på børn, der er fjernet uden forældrenes samtykke, og vi får 500 underretninger om året. Så nej, det er slet ikke sådan, det hænger sammen. Det første, vi gør, det er, at vi tager kontakt til dem, der har børn, for at høre deres version af det, og høre, hvordan ser de på de ting, som vi er blevet informeret om. Og det vil sige, at de har jo i den grad et se på, hvad skal der så ske. Og så går vi derefter i gang med en lang undersøgelse, som kan tage flere måneder, hvor vi går virkelig i dybden med, hvordan har barnet det, hvordan er netværket, hvordan er skolen eller børnehaven, hvordan er de forskellige forhold, som barnet lever i, før vi overhovedet træffer nogen som helst beslutninger. Hvad er det så, I kommer ind og tilbyder som hjælp, når I har fået en underretning? Det, vi kommer ind og tilbyder, det er råd og vejledning. Det er støtte i for eksempel i familien. Hvordan kan man som familie bedre leve, uden at der er konflikter, uden at der er nogle former for noget, der kan opleves som overgreb på børnene. Det er, vi kan gå i partnerskab med pædagoger eller med skolelærere, hvis der foregår noget i skolen, så vi sammen med skolen eller børnehaven er ude og støtte de børn, det handler om, så de kan få en god hverdag. Et af vores væsentligste pointer, det er, at børnene har det bedst der, hvor de er i forvejen. Brud er altid skidt for børnene. Og hvad oplever I så efter sådan en proces, hvor familiecenteret har været inde over? Sker der så en forbedring i forhold til barnets tarv og så videre? Det gør der for de rigtig, rigtig, rigtig mange. Der er selvfølgelig familier, hvor det er store, tunge sociale problemer, som vi skal arbejde med i 18 år for, sammen med de her familier og sammen med de her børn. Men for rigtig mange, så er det måske noget med, at man har 2, 3, 5 samtaler med en socialrådgiver eller med en familiekonsulent eller en støtte, der kommer udefra og kan hjælpe, hvis man har fået diagnostiseret et barn med ADHD eller lignende. Og det er i den grad oplevet som en hjælp. Vælger du at give en underretning om mistrivsel hos et barn, så er Ishøj Kommune klar med en akuttjeneste. Vi har selv lige opgraderet vores akuttjeneste. Vi har lige opgraderet, så vi har 24 timers respons, 365 dage om året. Vi har en mailbox, som alle kan sende til, så har man bekymringer. Så kan man sende en mail til os på underretninger @ishoymedo.dk. Og så tager vi os af den inden for 24 timer, også på helligdage, også i weekender. For en underretning kan være første skridt mod et bedre børneliv. Især hvis den foretages i tide. Stol på din fornemmelse. Del din bekymring. Rettidig underretning hjælper hvert år tusindvis af børn og unge til et bedre liv i hjemmet.